Jakob Laursen. Og udplacerer Jakob Mikkelsen med lidt held. Bolden snitter der. Her følges Michael Gjolbas og altså 1-2 ved pausen. Hold på dagen vinder. Så der er ikke nogen lette kampe. Og her måske får vi så den her reducering til 1-2, og det er selvfølgelig Morten Bæk Andersen. Sebastian Ibega væk for bolden og styrer han den med indersiden. Det er klassemål. Også fremragende indlæg af Frans Diaputros. Et kort sekund. Så mangler der et par minutter. Christian Dus har taget indkast. Det er forlænget af Boris Ivkovic, og pludselig Henrik Tømmer Petersen til 1-1. Men på den langsomme gengivelse kan man godt se, at både Lars Bo Larsen og målmand Jan Hoffmann ikke er helt sagesløse omkring Tømmerens udlignende mål. I høj grad Silkeborgs unge, uprøvede løver, der stjal billedet. Her er et eksempel på det. Viborg ellers er bedst til kontraangreb. Dennis Flinta uselvisk ind til nyindkøbte Hødur Sveinsson, og så er Silkeborg overraskende foran med 1-0. 22-årige Hødur Sveinsson er kommet fra Keflavik i januar, og hvis han var et ubeskrevet blad inden kampen i dag, fik han markeret sig som en fysisk stærk, målfarlig spiller, der kan bruge hoved og fødder. Der er spillet en halv time. Hjørnespark, libero Troels Bæk. I første omgang hætter Peter Poulsen væk. Men vi tager lige et mere. Igen Troels Bæk. En masse til værs, men kun hårdtoppe og ingen målmand Allan Jensen. Dermed står det 1-0. Lad os prøve at se det igen i langsom gengivelse fra en lidt anden vinkel. Troels Bæk i det fjerne. Et dyk i værktøjskassen. Frem med skruen. Og værsgo, 1-0 til Silkeborg og Troels Bæk. Hurtigt taget hjørnespark, så beskyttet fra flyttet! Søren Hug med venstrebenet, han kan ikke se noget. Jovanovic og 2-0 til Silkeborg. Maridtet fortsætter for AGF. Hvor der ikke skal ramme meget til. Inden omkring 11-12 meter sparker han fra fuldstændig fri. Selvfølgelig en fin lille sparkefinte her. Ligger lige over på venstrebenet, får et rigtig fint fladt træf på. Jovanovic kan intet. Bliver på hele 4-0. Det sidste mål sat ind efter den friløber her. Og det er Martin Laursen, der runder Jakob Mikkelsen og cementerer sejren. Så er vi 20 sløve minutter inde i anden halvleg. Allan Ræse. Der er det Kjeld Bordinggaard. Han lopper bolden over på den flis i næste målet. Bordinggaard, som Silkeborg har fået fra OB i denne her sæson. Og 2-0 til Silkeborg. Imod netop Brumado. Og så er han vild, og den sparker han ind simpelthen. Eller bliver den lige styret af Moberg derinde foran. Det gør den vist. Det er Moberg, der scorer. Overraskende udvikling. Ja, på baggrund af hele kampen, men på baggrund af de sidste 10 minutter, der er det måske knap så overraskende. Silkeborg satte sig på HB Køge straks fra start, og allerede efter 3 minutter bringer hjemmeholdet sig i spidsen. Dennis Flinta centrer. Christian Holst. Og 1-0. HB Køges målmand Lars Bjerring ser ikke helt ud til, at han er klar over, at han godt må tage med hænder. Lidt tyndt af keeperen, der så sent som torsdag ellers var så stærk i kampen i Brøndby. Godt spillet Jesper Thøsen til Thomas Poulsen. Og det er Brian Petersen. Ja, og udligningen er der. Og det er bestemt ikke ufortjent. Nej, det er det ikke. Helt klart. Men skabt på en høj bold, som bliver slået frem. Nedfaldsbolden, altså anden bolden, den vinder Silkeborg mere aggressivt på. Og så lægger man pres på i anden omgang, og så kommer scoringen. Igen en dyb aflevering. Bjørn Poulsen duel over med Scheel. Måske klart, så fik ikke den der med sig. Helenius kan brede den ud. Det skal være Sporens venstreben. Det er det lige præcis. Det er de glemmer i den situation. Det er Robert Skov. Det er saftsusme også godt udført. Også selvom de måske ikke gør så meget for at stille sig i vejen i Esbjerg. Forsvaret Robert. 41 minutter spillet, frispark til Silkeborg. Den nyudnævnte landsholdsspiller Morten Brun banker bolden op i målhjørnet, uden chance for Kim Brodersen. 3-0 til Silkeborg.
Tingstedt, der har været skadet på det seneste. Og nu vil vi gøre igen. Og chancen der, det giver en mulighed, og det er tenniscifre. Det er som end den nye unge mand, der kommer ind. Frederik Carstensen og scorer i sin Superliga-debut. For nu at sige det med en jysk underdrivelse. Han har virkelig gjort det godt, Henrik Ibsen. Og så er der altså igen kontramulighed til hjemmeholdet. Thomas Poulsen op i 120 i timen. Gode muligheder. Likic er der. Likic. Stor afbrænder. Så kommer Akilsi. Og hjemmeholdet er kommet foran 1-0. Øjeblikket efter, at Sigurdsson havde en kæmpe mulighed. Og det var på netop en af de ting, som Søren Åkeby frygtede mest hos Silkeborg i dag. Nemlig det lynhurtige kontraspil. Her hvor vi får set det flotte gennembrud. Og Silkeborg fortsætter, hvor de slap imod FC. Så vidt jeg husker, men er i hvert fald udtaget, og ingen kan sige, at han kommer til at spille. Nej, han skulle jo gerne kunne fremvise en guldmedalje for at komme ind. Det er også sådan for noget ud af energien der, og det er godt tryk, og der er mål. 1-0. Silkeborg. Han scorede også i den seneste kamp mod FCK'erne, og gør det altså igen fra en udgangsposition som højre midtbane. Men udnytter også, at der bliver tøvet i forsvaret der. Ja, 1-0. Ottersen har jo sin Silkeborg-tid brillieret med en vis målfarlighed for den position. Thorninger, der fumler lidt i det og mister bolden. Men det var der dog. Og læg så mærke til tilskuerne, hvad der bliver råbt. Så er der garn, siger en af de trofaste fans. Heine Fernandes forlænger, Peter Sørensen scorer 1-0 til Silkeborg. ...40 sekunder er der spillet af anden halvleg, og topholdet styrer mod 2 nye point. Skulle blive til 3-0. Vi er i dommerens overtid. Se med en gang her. Jesper Bæk. Rajko Lekic viser, at han kan andet end at score selv. Og Jesper Bæk med sæsonmål nummer 6. Brøndby udspillet. Brøndby gået på ferie. Sådan ser det i hvert fald ud. Fortjent 3-0 til Silkeborg. Og forståelig jubel på linjen. Lige så forståelig glæde hos Steven Lystø, der altså denne søndag aften slutter sin aktive karriere. Han er 39 år minus et par måneder, den ældste aktive markspiller i Superligaen nogensinde. Helt centralt FC København. Der er god plads til omstillinger nu. Må jeg se, hvad Tingstedt har. Søren Tingstedt er sted. Han er 1 mod 4. Beslutninger. Søren Tingstedt. Søren Tingstedt! Og det var hans første Superliga-mål i Silkeborg-trøjen. Og så er det definitivt. Og igen langt ude ved stolpen. Helt ude for Grabars rækkevidde. For bortset fra Christian Dues chance i det første minut, havde Silkeborg intet at byde på offensiv. Her er en undtagelse i det 34. minut. Michael Larsens aflevering hætter videre Jokovic. En løs chance til Peter Lassen, og sådan en skal man ikke give Silkeborgs målsluger. Han scorer sit 11. sæsonmål, og det er han ikke ked af. Der var åbninger af AB's forsvar, fordi holdet spillede meget offensivt. Ganske givet rigtig godt set af Silkeborg. Det kan godt være, at det ikke bliver i år, men der er mulighed for, at han kan udvikle sig til at blive en god spiller. Det kan også være Jesper Bæk, han kan udvikle sig til et eller andet her. Og vi så Poirier net op. Ej, hvor er det godt lagt ind af Marvin Poirier. Ja, men altså Esben Hansen, du er en ren sportmand i dag. Det er et forrygende mål. 4-1 til Silkeborg. Klasseafslutning. Hvis det er helt bevidst, at han lægger den op i hjørnet, og det går vi selvfølgelig som godtroende kommentator udefra. Horsens er det er altid dejligt for et fodboldhold, når ens angriber scorer. Det har begge angriber gjort for Horsens i dag. Kramers indlæg. Schiel forlænger. Sredlatse. Kasse. Det er fremragende lagt ind af David Sredlatse. Ja, Dannevang. Hvorfor går han ikke efter? Det kan jeg godt fortælle. Det er, fordi han erkender, at han har ikke mulighed. Han er indstillet på, at der kommer et spark nu. Han skal reagere hårdt på. Det gør han ikke, fordi den bliver sparket ned i jorden, og nærmest bare sådan et lyd. Faktisk tæt på frispillet. Andres Ober. Atram. Og faktisk forbi en 2-3 mand her. 4 mand bliver det til. Og en god aflevering. Så Mikkel Christensen, og så er der mulighed.
afgørelsen på kampen af indskiftningsspilleren Godwin Atram. Der er faktisk 2 indskiftere, Nicky Christensen, der bryder igennem og lægger afleveringen, så resten af arbejdet er relativt nemt for ghaneseren her. Ja, men det var også ham, der startede det hele. Det er fremragende løb, han har med bolden der. Han snyder 3-4 OB-spillere og spiller Nicky, og Nicky han spiller utrolig uselvisk godt vinde retur, så et flot mål, synes jeg. Og falder i det 37. minut. Kasper Kusk. Videre til Ølstrøm. Kusk igen. Klynge har plads og tid derinde. Thordarson, afslutning i mål! Vender rundt og trykker den op i målet. Stefan Thordarson, nummer 20 minutter tilbage opgøret. Så er den i live. Nu ser vi her igen. Foran den igen, finder rummet. Lille vip. Det er også ham, der brød. Så er det resolut sparket af Thordarson. Nemme boldtab, der bringer Silkeborg i angreb. Bjarne Jensen vælger denne gang at lægge helt tilbage til Peter Schmeichel, der så kaster ud i et halvfarligt område til Per Frimand. Godt set af Morten Brun. Ind til Hans Erfurt, og kan efter 27 minutter bringe sit hold foran 1-0. Morten Brun havde luret Schmeichels udkast. Bringer Lars Olsen på mellemhånd, og helt fortjent, at hjemmehold fører 1-0 på dette tidspunkt. Jeg skriber godt til værs. Thyssen, Thomas Poulsen, Jakob Juhl. Godt hen over hovedet på Ken Martin der, og Bo Nielsen, så scorer han. Yes! Sådan en chance udnytter Ronaldo, og Silkeborg får en 1-0 her efter godt 13 minutters spil. Det er hans 5. mål, og han er rigtig, rigtig ondt ved sine gamle klubkammerater i AGF. Bo Nielsen her er kun 2 måneder siden han skiftede. Prøv at se det igen. Afleveringen fra Jesper Thyssen. Godt hen over hovedet på Ken Martin, og der får han den måske lidt heldig med sig, men så scorer han i den situation. Det ved man med Bo Nielsen. Robert Skov! Supermål for Silkeborg! Det er de altså i gang med nu. Her chippet fra Thomsen ind mod Mikkelsen. Thomas Mikkelsen må ikke boksen ud til en retur. Den skal bokses langt længere væk. Og højrebenet fra Robert Skov. Silkeborg i dag. Bare minutter efter Silkeborg i angreb. Bo Nielsen til indskiftet Per Ottesen, og så en dejlig skudfinte af Bo Nielsen der. Og Thomas Poulsen til 2-0. Og hvilken forløsning for Silkeborg. Midtjyderne har på intet tidspunkt prøvet at føre 2-0 i denne her sæson. Og nu øjner de sæsonens første sejr. Morten Brun ser cool ud udadtil. Af Henrik Ibsen. Anne Nielsen sagde inden kampen, at Følge skulle være mere koncentreret på den sidste tredjedel af banen. Men se her, måske skulle også være koncentreret på den første tredjedel af banen. 2-1 til Silkeborg, blot spillet et minut. Anden halvleg, det er Martin Erskov, der scorer sit første mål i SAS-ligaen. Det er godt spillet. Og 2-2. De holder altså gang i festen her i Silkeborg. Brøndby har i anden halvleg, synes jeg, været ikke i kontrol med kampen. Alt for lidt i kontrol med kampen. Men efterhånden som tiden gik, og Viborg stadig ikke kunne finde dirken, overtog Silkeborg mere og mere af spillet og kom lettere og lettere til chancerne. Heine Fernandes til Kjeld Bordinggaard. Og til sidst inde foran er det anfører Morten Brun, der har læst i fodboldens ABC, hvordan den bold skal sparkes. 2-0 til gæsterne. Og så kan romerlyssælgerne i Silkeborg godt bestille et nyt parti hjem. Robert Skov sparker den i nettet. Robert Skov krøller Silkeborg i front, dybt inde i tillægstiden. Og eksplosion på Jysk Park. Det er vanvittigt. Kinsey. Og Thomas Ravn sætter fart på for Silkeborg. Kinsey er alene nu med Stefan Rasmussen, og så står der 2-0. 4 minutter spillet efter pausen, og så er de altså skarpe igen, Silkeborg.
misbrugte en kæmpe chance i de første 45 minutter af Kinsey. Her anderledes skarp og store huller i AGF-forsvaret. Ved pausen. Anden halvleg. Peter Degn, vi så ham som målscorer lige før. Nu skal vi prøve at se ham igen. Og denne gang, ja, der har han faktisk også som målscorer. Mellem vinder og fjender forvirrer denne frisparksbold fuldstændig et, ja, skal vi bare sige det, dårligt placeret Køge-forsvar. Og altså 2 mål af Peter Degn og 3-1 til Silkeborg. 3 Silkeborg-folk ind i feltet. Og indlæg fra Poulsen til Knudsen. Undskyld, til Lassen selvfølgelig. Og 1-0 til Silkeborg her. Og de dummer sig igen. Der har spillet 8 minutter. Og Peter Lassen for 4. kamp i træk, men det var et mesterligt indlæg fra Thomas Poulsen her til Peter Lassen. Ja, der er ikke nogen, der dækker ham op. Både Peter Nielsen og Diego Tur er på mellemhånd. Sparket ind af Christian Sørensen, som jeg synes har, som du siger, rigtig har været det helt store lyspunkt i kampen indtil videre. Udfordrende på kanten, men her går han ind i mellemrummet. Helenius mål nu. Ja. Klønge, der tager så god tid med indlægget. Salkvist rammer den fint. Helenius skubber den videre. Felix! Den går ind! Joel Felix! Som tabte duellen i første halvleg. Så det kostede mål. Nu er han manden, der bringer håbet tilbage i Søhøjlandet. 1-1. Herfølge og Silkeborg, 2 af de hold, der har startet sæsonen i første division overraskende godt, gav hinanden en stilfærdig kamp på Herfølge Stadion. Men flot åbningsmål af Silkeborg ved Troels Bæk, det første, der er scoret i denne sæson mod Herfølge. Se det igen, det faldt efter 25 minutter. Og direkte på hjørnespark. 1-0 til Silkeborg. Men sådan skulle det ikke gå. Hjørnespark over i bagrummet, så er det Dennis Flinter, som holder sig fremme. Og på en eller anden måde, så ender bolden i Esbjergs netmasker for 3. gang den eftermiddag. Om det var Flinter eller det var Poirier, var svært at se. Der var mest Silkeborg i første halvleg. Her laver Per Ottersen en Limfjordstunnel på Henrik Mini Rasmussen. Bolden helt over til Thomas Poulsen. Ingen vil sparke væk. Tak for det, siger Thomas Røll. Og han bringer Silkeborg foran med 3-2. Men det store spørgsmål er, hvorfor er der ingen af OB's forsvar, der gider at sparke bolden væk? Se selv her svaret i en langsom gengivelse. At Jim Nielsen forstår det nok heller ikke. Brian Priske har chancen. Thomas Røll siger tak for det. Og i første halvleg ufatteligt 3-2 til Silkeborg. Rødt går til 10 minutter før tid af Silkeborg igen på spil. Jesper Bæk dirigerer Lekic fri. Og 2-0. Seiko Reiko, kanonkongen af Silkeborg, gør det igen. Hermed sikker afslutning, og det, der ligner en definitiv punktering af kampen. Ej, der kan han noget på egen hånd, Orkels. Afslutning! Det er fremragende sparket ind. Omgående modsvar fra Silkeborg. Orkels fejrer tilbagevenden i startopstillingen med et drømmemål. Så han tager målmanden på det forkerte ben. Dribler forbi 2 mænd her på tværs og ned i det kort. Silkeborg var tilbage kom til Sjællandske med masser af optimisme efter sidste weekends sejr og AGF. Og i dag holdt det også frisk ud. Her er det Brian Petersen, der bliver spillet fri på venstresiden. Han tager et frisk træk. Og så forsøger han sig udefra. Nu står der 1-0. Kun 5 minutter er spillet af første halvleg. Og Brian Petersen har altså allerede bragt midtjyderne i front med 1-0. Her i reprisen kan jeg se, at det er ordentligt hug, og Carsten Holbæk i Køgemål kan ikke gøre meget på denne her. Og Silkeborg mere og mere farlige. Ja, I kan næsten mærke, hvor den her historie bærer henad. Dennis Flinter clear den. Ham har vi fremhævet. Her er det så Nikolaj Køler, der kommer ind, der vinder rigtig fint. Får bolden tilbage og se så den her pasning til Marvin Poirier. Der er 12 minutter igen i kampen. Han runder Kim Christensen og sender chokket igennem løverne fra FC København og sender Silkeborg Stadion på den anden ende. Han er lidt alene i sin jubelscene, Marvin Poirier. Men han er altså ikke alene, når man tæller tilskuerne med, for det her, det vagte for alvor jubel. Han er en angriber, der kan være usynlig i en hel kamp og pludselig blive meget, meget synlig. Og det gør han altså her. Men fodbold er ikke altid retfærdigt. For minuttet efter forsøg på stolpen, der slår Silkeborg til. Godwin af Tram. Og 1-0 til Silkeborg. Et flot mål af Godwin. Han var meget skuffet over at starte på bænken, og man ikke de kan bruge sådan noget i PSV Eindhoven, der ejer ghaneseren, der kan rigtig, rigtig mange kunster. Se bare
afslutning endnu en gang, og en fuldstændig forstenet Jan Hoffmann i AB's mål. Der var fra start fine muligheder i begge ender, og vi skulle kun en halv minutter ind i kampen, før Silkeborg for alvor blev nærgående. Jesper Thyssen får bolden i feltet, og med en snedig kropsfinte snyder han Lyngby-målmand Søren Byskov, og så er Silkeborg foran 1-0. Thyssen er måske ikke nogens bliver vip, men danskerne her fejler i hvert fald ikke noget. God indpisker. Stefan Pedersen. Afslutningen, den er god, den der! Kanonmål og 1-0 til Silkeborg fra Stefan Petersen, der har de her evner, den her evne til at eksplodere lige pludselig. Seneste kampe, modstanderen i slutningen af kampen på et godt mix af organisation og god fysik. Nidiaka slipper fri, og Nielsen over for Nielsen scorer og skyder. Nidiaka bringer Silkeborg foran 2-1. Ja, her viste Nidiaka virkelig god fysik, og han kan score sit andet mål, og festen for alvor i gang på Silkeborg stadion. Men igen ser Farum-forsvaret alt andet end godt ud. Og så kunne det ellers være, at Silkeborg tog over. Det er altså en super kasse, vi får der fra Frederik Møller, der kan se det der hjørnespark hele vejen, og så får han altså sparket ind imellem venner og fjender. Og så kan det godt være, at der står mange både venner og fjender inden foran Frederik Skram, men der er altså ikke nogen, der kommer i vejen for skuddet. Aalborg Stadion. Silkeborg. Et enkelt angreb her i anden halvleg. Kjeld Bordinggaard. Thomas Gild tror bolden er ude, men det ved Jesper Thyssen bolden ikke er. Han bringer Silkeborg i front med 2-0. Når Fernandes og Sommer ikke kan, ja, så må det Thyssen til. Så det er stadigvæk 0-0. Det har de jo kun spillet 7 gange af 46, de her to, men det skulle heller ikke blive til 0-0. Her kommer Mikkel Lindorf, og med kun 3 minutter tilbage afgør han kampen meget symptomatisk for Lindorf. Vrister sig fri af ikke. Så over halvdelen af første halvleg har ikke rigtig været farlige endnu. Ja, det er så ved at gøre det farligt for sig selv. Nu skal Silkeborg simpelthen udnytte muligheden. Kasper Kusk. Og her er Tony Adamsen til Silkeborg. Det er en foræring fra Viborg. Tony Adamsens 5. sæsonmål. Og så er det altså 3 mod 1. Men her kommer Anders Weller og erobrer bolden igen ud på venstre kanten. Ulrik Pedersen finder Mohamed Akinci i dybden. Bolden havner hos Peter Degn. Han tager et godt træk og tager revanche. 1-0 til Silkeborg. Det vente længe på en afgørelse, men her en aflevering fra Morten Brun. Via målmand Niels Christian Jørgensen til Henrik Kastberg, som udnytter situationen med en vellykket helflugter. Der ser vi det. Niels Christian Jørgensen bokser bolden ud til Henrik Kastberg, som skyder lige i nettet. Og så var det som om de igen tog en slapper. Viggo Jensen er en dødboldens mester, og det ser vi her, hvor den tidligere OB-spiller Kasper Risgaard får udlignet til 2-2. Og det var igen et Silkeborg-hold, som virkelig viste fremragende moral. Kampens sidste minutter formede sig som et langt pres mod FCK-målet. Silkeborg havde fortjent at få det ene point i dag, og får det. Den store forsvarsspiller Boris Sivkovic er fuldt med frem. Han scorer til kampens resultat 3-3. Henrik Thommer Pedersen med i alle 3 Silkeborg-mål er godt tilfreds med det ene point. Sonne frem mod Sebastian Jørgensen, der trækker ind i banen. Sebastian Jørgensen erobrer selv. Den var Randers FC ikke klar på. Gode driblinger, og den er i mål! Karlgren slipper en ind, som aldrig nogensinde skulle være blevet til et mål. For Sebastian Jørgensen betyder det bare, at han fortsætter sin målform. For Randers FC, at de dukker endnu et tidligt mål ind. Meget, meget uheldig i den indledende fase. Han startede vel som en af Superligaens allerstørste profil. Efter 20 begivenhedsløse minutter begyndte det så småt at fungere for Silkeborg. Kenneth Fabricius tager en god tur videre til Thomas Poulsen.
Han sætter den tilbage til Kenneth Fabricius, der spiller bande med Ulrik Petersen, og så glimrende sparker op i nettaget, og Silkeborg har udlignet midt i anden halvleg, og en meget, meget glad Kenneth Fabricius, der scorer sit andet sæsonmål. Og det ligner nærmest en rigtig tårhylder fra Kenneth Fabricius, men godt sparket ind hos en sagesløs Martin S. Jensen. Kører på halvlegens sidste minut. Frispark til Silkeborg. Det bliver taget hurtigt. Jakob Laursen kommer løbende bagfra, og værsgo lige op i krogen, og udligning til 1-1. Læg mærke til OB's nummer 2, Peter Woodring, glemmer sin markering af Jakob Laursen, så han får masser af tid til at koncentrere sig om at ramme bolden perfekt. Lugter noget, Silkeborg. Det gør de bestemt. Det er en mod Helenius hovedstød på! Hvor flot tager det ind! 2-2 bliver det her med Niklas Helenius. Så åbner han også målkontoen i Superligaen for Silkeborg. Meget, meget flot moral af Silkeborg. Det må man sige her. Inde imellem de her to udskiftninger, så laver de altså store fejl i Lyngby-forsvaret. Og så prøv at se det her hurtige antrit af Henrik Tømmer Pedersen. Vi har altså fanget den i super slow. Og den store, stærke angriber, han får altså scoret sit mål nummer 67 i 185 kampe. Det bringer ham helt op som Silkeborg topscorer i Superligaen foran Heine Fernandes. 3 minutter senere. Frispark til Silkeborg. Flemming Møldrup. Flot op i målhjørnet. Reducering 1-2 og dermed en gyser-afslutning for de 4.300 tilskuere. Store chancer til begge hold. Så mangler der bare 7 minutter. AB's bagste bastion står endnu. Indlæg som Nicky Christensen forlænger, og bolden falder til ham igen. Og endelig lykkes det for Silkeborg, og det var Nicky Christensens første mål for Silkeborg nogensinde. Og også noget af en forløsende scoring efter et væld af chancer igennem hele anden halvleg. Og som minutterne gik i den ikke særlig velspillede kamp, kunne man godt fornemme, at Lyngby på grund af torsdagens UEFA Cup-kamp i Moskva ikke havde de nødvendige ressourcer. Det har Jesper Thyssen. Ordentligt dunderhammer her, og 3-1. Dermed var kampen afgjort. Thyssens første mål, siden han vendte retur fra Brøndby. Presser ind under mål hos Rabotski. Indadskruet kommer her, og så er det lige før, der kommer muligheden til Anders Weller. Så går 1-0. Silkeborg foran, hvor det er spillet 33 minutter. Anders Weller scorer sit andet mål. Han scorede også i seneste hjemmekamp imod OB. Og Silkeborg ufortjent foran, kan vi godt konstatere, men ikke desto mindre, så er det en genskærning. FC København har indkasseret et mål efter dette hjørnespark. Anders Weller mellem venner og fjender. Rodic. Kommer løbet, det er fremragende spillet af Rodic. Og så er det 2-0, det er suverænt mål, det er Rochester igen. Det er verdens klasse. Og lige nyde den her. Først tager han bolden til sig, så kommer Patrick Mortensen, satser lidt en sparkefinte, ruller den, og så venter han bare på, at løbet kommer dybt. Alle Helsingør-spillerne kigger fodbold. Der er ingen, der har fokus på det der. Tilladelse til den 27-årige tidligere polske landsholdsspiller Gregor Witzek. Og tilladelsen, den kom sidst på dagen, og her var det netop nummer 12, Witzek. Bolden frem til Morten Brun. Og på tværs til Witzek. Og værsgo, venstrebenen. Mogens Krog ser kun bolden en gang, og det er inde i nettet bag ham. Stor jubel blandt de 3.500 tilskuere. Ser her, der er virkelig ryg i Witzek. Venstrebenet resolut, og 1-1 efter 20 minutter. Og Silkeborg havde bestemt ikke givet op. Midtjyderne spiller bedre end længe set. Specielt på venstrekanten fungerer det pludseligt. Thomas Poulsen indover. Og hvem dukker op? Det gør Bo Nielsen. 1-1. 20 minutter for Silkeborg i SAS-ligaen, og Bo Nielsen scorer sit første mål for klubben. De 5.200 tilskuere fik nyt mod med Christian Duses mål. Jubelen voldsom. Silkeborg fik ikke det ekstra mål, der skulle til, så Silkeborg er nu ude af UEFA Cup. Ikke pres på boldholder. Derover kommer Jens Martin Gammelby. Skal han ind i feltet igen.
venstre benet, og der bliver fyret op i målhjørnet. En scoringsjubel her. Jens Martin Gammelby. Vi hørte ham altså gå ud af træningen i går med et trælår. Her går han ind og udfordrer. Du når lige at kalde den, Jesper. Simpelthen sindssygt godt spark ind. Lige den der gammeldags husmandsvente. Vi snakker om det tidligere i kampen. Synes faktisk ikke, Barrett kan gøre så meget. Det vil ikke være fortjent, men lad os se, kommer op der. Thomas Olsen får forlænget, og så Jens Bertel udefra. Jens Bertel kommer til, og så er der muligheden. Brian Petai er det derinde i 2 omgange. Det er Thomas Olsen, min sanden. Det er ikke en helt fortjent udligning, men det er i hvert fald facts. FC Nordsjælland sløser for en gang skyld i forsvaret, og det udnytter Thomas Olsen 2 gange. Prøver han at skovle bolden, men over anden omgang, så lykkes det altså på Silkeborg. Exit-skiltet syntes tændt for Silkeborg, men så svigter Piotr Hahn sine defensive pligter. Eller han Kjeld Bordinggaard slippe igennem. Superteknikeren Kjeld Bordinggaard. Og så et skub med den silkebløde pote. 2-2. Thomas Ravn mod Ide Alkak, og der kommer han ud. Stefan Anders, der er åbent mål, og så er Silkeborg på 2-1. Runarsson tager chancen langt udefra, og den går ind til 2-1, mens Brøndbys Stefan Andersen lægger skadet ned i feltet, stødt sammen med Mikkel Bischoff. Brøndby-spillerne protesterer. Og det bliver Michael Hansen, der efter 4 minutter bringer Silkeborg foran 1-0. En af første halvleg store spillere banker bolden ind ved Troels Rasmussen. Ind i det korte hjørne. Jeg synes ikke, den må gå ind der, men den skulle ud til syneladende udenom muren. Reda Rabai dummer sig. Carstensen tilbage til Madsson, og så kan han sparke den ind. Nej! Den tager overlæggeren ind! Og så kan det godt være, at de kalder ham alle mulige skældsord her. Det betyder meget for Magnus Madsson. Max Rudal, som vi så meget lidt til, men af hele kollektivet fra Silkeborg. Igen er det Usyk, der taber bolden, og det giver en kontramulighed for utrættelige Silkeborg. Vi kører på sidste minut. Kjeld Bordinggaard. Michael Hansen med nummer 10. Og så rykker anfører Morten Brun ind i hullet, løfter elegant bolden over Mogens Krog og gør det til 4-2 på Silkeborg Stadion. Målscorer Morten Brun. Thomas Ravn slår den mod forreste stang, og den går direkte i nettet. Han skruer den simpelthen ind. Thomas Ravns andet mål her, hvor der resterer 6 minutter af første halvleg. Den sejler simpelthen ind over Jimmy Nielsen, og det samme forsvar. Jimmy Nielsen går helt fejl af den, og han har faktisk kun sin egen spiller at slås med derinde. Og hvem andre end særdeles stærke Henrik Petersen er manden, der udligner til 2-2. Fremragende sparketeknik fra Henrik Petersen. Her et par minutter før halvleg. Allan Reze til Peter Sørensen. Og Reze han er ved at gå i vejen, men han flytter sig. Og jublen er stor på Silkeborg Stadion. 2-1. Et kæmpe fyrværkeri bliver sat i gang. På et tidspunkt er der så meget røg, at anfører Morten Brun må over og snakke med tilskuerne. Thomas Ravn med noget, der ligner sidste mulighed. Hjørnesparket forlænges, og det er inden foran. Er det til sidst Anders Weller, tror jeg, der lige får styret den ind. Og dermed Silkeborg vinder kampen 3-2. Og det er altså i sidste øjeblik afgørende for, at de kom tilbage. Det var, at de fik deres udligning hurtigt efter FC Nordsjællands føringsmål. Ingen boldtab her. Det er Mads Kålund, der fører den frem. Finder Ronny Schwartz, hvad finder han på? Ude. Udmærket spillet. Mathias Hebo. Ockels. Wow, der er mål til Silkeborg! Der er mål til Silkeborg! Lad os lige prøve at se den igen her, boldtabet. Ja, den starter med Kasper Højer, der falder. Kålund, der er god. Sidste omgang til Mathias Hebo Rasmussen. Der rammer den jo flot, men det er også det er langt udefra. Jeg kan godt se den fra Jovanovics perspektiv. Skulle lægge fra land nu. De er trods alt tophold, selvom de har tabt de seneste 2 kampe på hjemmebane. Men så sker det her, og Eddie, det får du selv lov til at forklare, hvad det er, der sker. Jamen altså, Thy han kører med bolden, ikke, og så skal jeg egentlig lave et løb udenom ham, men løber så ind i banen og får den i dybden. Så sparker første gang, og så går den forbi Jimmy ind i mål, så det er lækkert. Ja, det kan man roligt sige, og 3-2 til gæsterne. Bolden op mod vinden igen. Skender kan han komme til for bokse væk. Og så er det 50-50 dueller i kanten af feltet. Det er afslutning!
3-0 til Silkeborg. Jamen dog, hvad er det dog, vi er vidne til her? Det er jo... Spark lidt med ydersiden, venstre yderside. Og Nikolaj Ritter, som også får skrevet sig på scoringstavlen for første gang i sæsonen. Venstre bak hos Silkeborg. Viborg havde været 11 mand mod 10 i 3 minutter. Vi skal se et af de få spillemæssige højdepunkter i anden halvleg. En lidt tilfældig chance til Henrik Tømmer Pedersen. Han ser målmanden er gået ud. 1-0 til hjemmeholdet. Bestemt ikke fortjent set over hele kampen, men Viborg døde i anden halvleg, og Silkeborg var mest giftige. Det er godt sparket Henrik Tømmer Pedersen. Han sikrer sit hold en meget vigtig 1-0 sejr. Snedler. Og så Simon Nahl, der går klar til at sparke. Det bliver Snedler. Nej, det bliver Nahl med et glimrende skud. Jeg synes altså, Kim Christensen, han står og sover lidt derinde, men 3-1 til Silkeborg. Tørt spark, men den kommer altså langt udefra. Og nok ved at se bolden før i sidste øjeblik. Og så er der lige pludselig en Silkeborg-mulighed her. Det skal jeg lov for. Helenius, og han falder derinde, og så hakker han den op i krogen, Helenius. Og det er i sekunderne efter. Flinta, ikke offside på Flinta, og så ind til Hørdur, og så 1-0 til Silkeborg. Ikke offside. Hørdur Sveinssons 6. scoring, sæsonscoring, og den kom altså lynhurtigt ved Flinta, og så ind til Sveinsson. Vi har set det mange gange her i foråret, de har gjort det godt. Flinta så uselvisk har vi set ham så mange gange ligge op til Sveinssons mål. Frispark her, altså Peter Dein. I stedet for at give bolden tilbage til Randers, så sender de den i stedet for i nettet. Udligning 1-1 ved Thomas Hansen. Og så en ny diskussion omkring fair play, og måske også berettet. Og det er Michael Hansen helt op i krogen. 2-1 til Silkeborg. Igen som om, at det er Silkeborg, der kommer først på bolden og er mest aggressiv i nærkampene. Her Peter Dein. Godt udenom her til Simon Bremer. Og ind på midten Alkanger her, så 2-0. Og lad os se her, målscoren til 1-0. Simon Bremer, og så en flot first timer af Simon Nahl. Taber bolden, og vejlenserne tror, de skal have indkastet. Men dommer Arne Hansen er af en anden mening, og et Silkeborg-angreb sættes i gang. Et befriende spark til Hans Erfurt i kamp med Lars Rud. Og Hans Erfurt, der har venstrebenet som sit absolut stærkeste, overrasker alt og alle. Et flot mål og 2-1 til Silkeborg. Bare få sendt bolden ud af kommunen. OB stadigvæk under pres. Carstensen tilbage til Lund! 6-0 til Silkeborg! Hvem kniber lige hinanden i armene her? Jeg tror ikke på det, Jesper. Det er fuldstændig urealistisk. Ved du hvad, vi sagde ved 2-0. Stilling 2-0. Der sagde vi, det her det var syret. Før pausen smækker Jesper Thyssen en ren Jan Mølby-aflevering til Henrik Tømmer. Per instinkt finder han angrebsmarkeren i feltet. Peter Lassen bringer Silkeborg foran 1-0, og Silkeborgs tifosis er i ekstase. Jesper Thyssen viser eminent overblik, og Tømmers samarbejde med Lassen er perfekt. Men Augustinsen. Det er et giftigt spark, det der. Hvad sker der? Drop dernede af Nikolaj Larsen. End of day. Nikolaj Larsen skal selvfølgelig have noget bag den. Men prøv lige at se, hvordan det er lige opfører sig. Det er lige så kameraet også har svært ved at finde ud af boldens flugt. Du, der trods den flyver igennem luften. Og lige gennem handskerne. Silkeborg måtte undvære Thomas Poulsen, der var skadet, men det betød nu ikke noget for rytmen på holdet her, der kun spillede 10 minutter. Ulrik Petersen pludselig fri, den tidligere OB'er, og så fører gæsterne 1-0. Dårligt forsvarsspil af Jan Sønksen. Og her Ulrik Petersen, der i dag var på midtbanen, en plads han langt hellere vil have ind i forsvaret. Ja, det må jeg sige. Altså, det er lidt tidligt at gå på aftægt, synes jeg, i en sweeperrolle. Så Forsvareren Michael Larsen, der skal sparke det. Per Vind går frem. Og så et fantastisk mål af Allan Riese. Her hvor der er spillet 25 minutter af anden halvleg. Banker til bolden og hugger den ind i Frems mål. Et vidunderligt flugtskud. Silkeborg foran 1-0. Uden chance for Per Vind. Og det var måske lige det,
de 2.800 tilskuere skulle have og varmer sig på. Indtil nu har det ikke været nogen særlig god fodboldkamp. God tur af Kasper Slot. Der er løbet i dybden, indlægget over mod Skridlatse! Den er i mål! Silkeborg har vendt det her på hovedet! Og nu 2-1! Godt indlæg også med venstre. Chipper den godt ind. Det skal Skridlatse. Der kommer i løb og ikke noget at gøre for Daniel Jørgensen, der bare står blandet derinde. Direkte videre til anden halvleg. Søren Byskov dirigerer en dødbold til Silkeborg. Thomas Poulsen erstattede den skadede Brian Pedersen på venstrekanten. Her sparker han et indlæg, den skruer, og så lige en bag Søren Byskov. 3-0, og anden halvleg kun et par minutter gammel. Og selvom det egentlig er et indlæg, så ændrer det ikke på, at det her, det er altså flot. Gives the Danes hope. De næste 5 minutter i kampen er Silkeborgs. De sætter sig fornuftigt igennem på midten af banen, og stille og roligt begynder kombinationsspillet også at fungere. Allan Ræse tager udfordringen, og for en gangs skyld lykkes desværre, og Silkeborg fører med 1-0. Allan Ræse har i mange år været en spiller med et stort potentiale. Og hvis man går målet efter i sømmene, er det faktisk ganske godt. Først vinder han udfordringen, og så med ydersiden i det lange hjørne. En flot detalje. Gang i den også ude på bænken i 2-3. Det er godt løbet. Der sammen hele tiden. Mark Rochester. Kæmpe mulighed. Kæmpe mulighed. Første målpoint fra Mark Rochester. Så scorer han sit første mål. Det er suverænt godt set af ham, ikke? Og så mellem benene. Løbet tager han hele vejen. Skirtlatse. En guldaflevering. Ja, det er godt lagt ind. Ja, vi hørte Lars Søndergaard, altså det er jo ikke fordi, de har tænkt sig at satse hele butikken. Er det egentlig ikke mærkværdigt i betragtning, at 3 point er vel det, der skal til, hvis OB skal op og have en chance for at genvinde mesterskabet. Her er det et godt point. Lad os lige se, hvad der sker her. Peter Lassen ligger ind i feltet, så kommer også Christian Dus. Og der kommer Peter Lassen. Mulighed. Han scorer. Silkeborg. Der må virkelig tage hatten af for Lassen. Hvilken træfsikkerhed, den han leverer. Ja, men også et godt point. Vi har lige siddet og snakket om, de skulle pille ham ud. Så starter han anden halvleg med at levere varen. Så det er da godt, de ikke lytter på os i hvert fald. En lidt heldig bold selvfølgelig, der kommer hen til Peter Lassen, men til gengæld meget, meget flot udnyttet. Og målet falder mindre end 30 sekunder efter, at Claus Bo Larsen har fløjtet anden halvleg i gang. Og heroppe fra, hvor vi sidder, kan vi kun... Silkeborg kommer bedst fra start. 7 minutter ind i kampen sakser Rajko Legic elegant bolden ind over målstregen. 1-0 til hjemmeholdet. Han igen Madsen. Fint overblik ud til Engel. Elenius, Bellis. Og der er afslutning! Sebastian Jørgensen! Drømmemål af Silkeborg! Ej, det er helt vanvittigt angreb fra Silkeborg, det her. Hvor er den dag? Minutter før tid. Silkeborg i sidste desperat forsøg på udligning. Peter Sørensen over Thomas Gill og sæsonens mest uretfærdige udligning. Kampen slutter 2-2. Silkeborg heldig, og de spillede bestemt ikke som tophold. Han står og lader her lurer bag Silkeborg-spillerne, men han må vente lidt endnu. OB-forsvaret blokerer i første omgang, men Silkeborg presser. Her er det Sivkovic, der går i duel med Lars Høgh. Og så er Henrik Petersen igen topscorer i Faxe Kondi-ligaen. Silkeborg havde mange hjørnespark i dag, og OB havde store problemer med at vinde nærkampene i eget felt. 7. sæsonmål af Henrik Petersen. Eller har. Stadigvæk har. Ja, så til gengæld et flot mål satte ind af Søren Tengstedt, vender rundt. Lige pludselig lykkes de her. Ja. Altså, vi har jo set de her diagonaler, og så den her. Ja, vippet mellem benene på Jelert. Men altså, der får du noget individuel klasse, som du ikke rigtig... Der står masser af FC København-spillere. Det er bare suverænt godt sparket ind. Ind i den gryde derinde. Lige præcis. Hvad der sker til gengæld ligger kun Thomas Rødt sådan lidt ude, og nu har han også ind i et lille felt. Og det er godt for Natom. Den bliver reddet på sprøvten. Der står 1-0 til Silkeborg. Til Silkeborg. Det var i første omgang Søren Kolding, der fik afværet den hurtige Silkeborg-scoring, men
efterfølgende ikke noget at stille op, og man må sige, at den enøvede detalje med masser af folk derinde, det er Godwin Atram, der får hættet her. Kolding altså snitter væk og efterfølgende akrobatisk Godwin Atram. Utroligt, at han kan komme til afslutning efterfølgende. Her mangler der så 10 minutter af kampen. Hjørnespark til Silkeborg. Og indimellem venner og fjender er det netop 12. mand Lars Dahl, der er liggende for at sparke bolden ind til udligning 1-1. Og det må siges at være en fortjent udligning, og der blev ikke scoret mere i denne kamp. 1-1 mellem OB og Silkeborg. Så mangler der godt et kvarter, og kampen er gået i stå, og ingen af de to hold spiller godt. Det ligner en nulløsning, men så bevæger Silkeborg sig pludselig lidt længere frem. De bevæger sig op i den anden ende af banen. Og her er det Henrik Stettler med gode ting. God aktion, god aflevering helt over til Thomas Poulsen. Og derinde foran mål, der dukker Dennis Flinter op, den unge angriber, og scorer sit første mål for Silkeborg. Og Silkeborg altså noget chokerende foran med 1-0. Også chokerende, fordi Silkeborg endnu ikke har vundet på udebane her i efteråret. Og Dennis Flint, han får sig akkurat kastet foran Magnus Trost. På de mest motiverede spillere havde træneren så valgt at give flere reserverne chancen, blandt andet Thomas Rold, og det skulle vise sig at være et rigtig godt valg. Her er det Rold, der ser sit snit, og 1-0 til Silkeborg. Et rigtigt snigermål, og det er faktisk ganske godt sparket ind. Der burde være basis for at den her stilling 0-0. Det bliver der gjort noget ved. Nej, det tror jeg også helt afgjort. Orkels ind til Brumado! Junior Brumado, der har været på jagt efter sit første mål i dansk fodbold i over et år. Sådan en krone først her, så hele kiks Orkels. Og der får han den uden så meget beting. Frispark til Silkeborg. Landsholdsspilleren Morten Brun hamrer bolden i nettet til 2-0. Stillingen ved pausen. Vinder anden boldene. Stefan Petersen. Han kan også sparke med venstre. Vælger afleveringen. Og de Svart! Bomberen over det malle. Rønne Svart sender Silkeborg i Superligaen. De har haft totalt gelében i den sidste halve times tid. De har været presset ned. De har stået og rystet og bævet ved tanken om et udlignende mål. Men nu er Rønne Svart dobbelt målskytte for fjerde kamp i træk. Topscoren i Nordic Bet Ligaen. Frelseren for Silkeborg sender Søhøjlandets helte op i den bedste række igen. Og så har holdet en evig farlig mand i Noko Jokovic. I kampens sidste minut demonstrerer han sin gode teknik. Han lopper bolden over Henrik Bundgaard og laver dermed hat-trick. Silkeborg vinder fortjent 3-1 og bevarer andenpladsen. Første gang, der er scoret så mange mål i et opgør mellem de to. I Alka Superliga-regi. En god bold af Sjæl mod Gammelby. Hvad er der kvalitet her? Det har ikke været ubetinget høj kvalitet, det han har leveret. Han flinser sig vej igennem. Det er der, og det der! er fremragende Jens Martin Gammelby, der flækker den ind ved fjerneste krog. Han er gammel angriber. Og der kender han altså kun en vej. Han kigger slet ikke op, tænker ikke over andre muligheder at sparke på mål. Høj kvalitet. Ja, altså et par flotte mål imellem dem, vi har fået i dag. Det mål afgjorde reelt kampen, men der var mange flere scoringer til at runde efteråret af med i Silkeborg. Lars Windfeldt tøver helt ufattelig længe med at komme ud af sit mål og gør afslutningen meget lettere for Peter Lassen. 3-0 til Silkeborg. Og Peter Lassen er ikke til at skyde igennem. Snarere et gennemrutineret SAS-ligahold. Normalt klæder tekstilbyerne Herning og Ikast folk på. I dag blev deres fodboldhold klædt af. Ikke mindst af Rajko Lekic, der klapper til igen. 4-0. Det var langt mere end FC Midtjyllands fans kunne tage. Et kvarter før tid hastede de hjem mod Midt- og Vestjylland. Hattricket er i hus. Eminent show af Lekic i dag. Spillede 34 minutter, og Heine Fernandes i et arbejdsraseri nede og hente bolden på egen halvdel. Det lange skift. Michael Hansen piller bolden fra Michael Godenborg. Får den lidt heldigt med sig. Og op over Bo Andersen. 1-0 til gæsterne. Michael Hansen bruger Niklas Jensen som bande. Lidt heldigt. Til gengæld perfekt afslutning.
er det venstrebakken Jonas Thorsen, der fik den bold smidt væk. Helenius, der er vældig levende. Det er glimrende Skelatse. Kommer ind til en afslutning med venstre ved 1-0. Så er det flot lavet af Skelatse uden chance for Peter Friis i målet. Så er kampen i gang. Ja, det skal jeg nok have lov at sige, da. Så er der spillet 18 minutter. Troldmanden Heine Fernandes kan lure, om en af lærlingene, Henrik Tømmer Petersen, kan gøre det rigtige. Det må man sige, han kan. 1-0 til Silkeborg. Den her må falde ind under kategorien et ægte forwardmål. Og danske fodboldfans, ja, de har nok ønsket at takke Sepp for mange fodboldoplevelser på samme måde som Henrik Pedersen og Peter Lassen. Vi springer til kampens aller sidste minut. En stor brøler landsholdsmålmand Peter Schmeichel og Niels Henrik Olsen udligner til kampens resultat 1-1, og dermed er Brøndby ikke danske mester i dag. Belejringen fik Silkeborg så endelig arbejdet sig op fra skyttegravene. En lang bold frem til Bo Nielsen. Han er noget alene, men så kommer Jesper Thyssen til assistance. Ikke den store fare på færre, en bold ind, og så tøver Henrik Rasmussen, og der Lars Brygger til 2-0. Lars Brygger kender som gammel centerforward vejen til målet. 2-0 til Silkeborg, bestemt ikke fortjent, men sådan er fodbold nogle gange. Og sådan her ser rigtig sejrsglæde ud. Lægges til Bæk. Og det er 2-0. Lidt elegant Christian Holst. Jeg kan også sige, at det tilbageløb her er set bedre i sæsonen for FC København, da der var noget på spil. Der er selvfølgelig lidt uorden i galederne, men det skal ikke tage noget fra Silkeborg. De udnytter det. I Superligaen naturligvis. Plads her endnu en gang over højre siden, altså Carstensen, der er kommet flyvende fra start i den her kamp. Plads til afslutningen, og det er vidunderligt sparket ind der, det må vi bare sige. Hold da op for en kasse af Nikolaj Wallis, der altså sender den op i det lange målhjørne. 2-0 til gæsterne. Og det var ved at være tiden, hvis der skulle findes en vinder. Morten Brun bryder angrebet, og Thomas Røhl kigger op. Super aflevering til Henrik Tømmer. Og koldt udnyttet af Silkeborgs angriber. 8. sæsonscoring til Henrik Petersen. Dejlig aflevering hen over hele Lyngbys forsvar. Tæmning og first timer. Det er din gamle kammerat fra Elfsborg. Det er det, ja. Her kan der ske noget igen. Målet er Tom Helenius. Den går i mål! Ej. Jamen, de kan da også det hele nu. Niklas Helenius med et hat-trick på sin gamle hjemmebane, men i Silkeborg-trøje. Og det er OB også medskyldig i. Han får den her mulighed. Jamen, hvad sker der? Det er Granli i fremlægningen. Ja. Der kommer han. Løs bold, slot. Gammelby. Jens Martin Gammelby høvler Silkeborg i front igen. Løs bold. Madsen ind med et okay træf i muren. Og så Gammelby her med højre benet. First timer. Fanger fuldstændig rinde derinde. Og det er vel også her, hvor OB'erne forventer, okay, nu trækker han over til venstre ben, som han plejer, så smadrer han bare op ad stolpen. Minuttet efter, Silkeborg har stort set ikke været over midten. Bolden havner for fødderne af Henrik Risum. Silkeborg fører 1-0. Det er Viborgs Martin Nielsen, der hætter bolden ned til Henrik Risum. Og med et klokkeren bræspark scorer han sit første mål for Silkeborg. Kasper Junker er partet tæmning. Så er den køligt med, lidt for køligt til Albers. For foræret en mulighed. Albers bryder igennem over for Bachmann. Albers inden over Silkeborg har kurs mod den første sejr på hjemmebane i Elka Superligaen i en halv menneskealder. Junker, som starter lidt dårligt også tidligt op. Og med ned og rører bolden igen. Laver han to fejl i samme opspil, ikke? Og Silkeborg har en specialitet, som enhver modstander bør tage sig i agt for. Hjørnespark. Her pingponger bolden frem og tilbage. Troels Bæk og så Ole Skov. Pragtfuld helflugter 1-0 til Silkeborg efter 75 minutters spil. På den langsomme gengivelse ses det, at Næstved ikke får trukket op Ole Skov offside. Claus Juliusen nummer 5 og Jesper Bo hænger nede bagved. Men et smukt mål. Kort efter sker der noget i den anden ende.
Nu slapper du sat med, du gør. Jeg bestemmer det, jeg har forstået det. Hej da! Det skal jeg nok bestemme. Du slapper bare. Det er Knud Erik Fisker en bestemt herre, og Vejle rystet. Christian Keller skal slappe af, og det gør Vejle lidt for meget i første halvleg. Et par minutter resterer, da Silkeborg på ny er i angreb. Thomas Poulsen spiller ind på venstre side. Det gør han godt. Faktisk så godt, at indlægget dumper direkte ned til Mikkel Lindorff, der sikkert gør det til 2-0. Og det er faktisk Mikkel Lindorffs første scoring for Silkeborg. Mikkel Lindorff, der for alvor er begyndt at blomstre i Silkeborg. Og Vejles Kjeld Bordinggaard var der heller ikke tilfreds. Hjørnespark, Sebastian Jørgensen. Skimane, Mads Hermansen kan ikke komme ud. Vi går og roder rundt i det lille felt her. Mark Brink, afslutning Brink. Retur her, Salkvist, og i hjørnet. Ja, det er deres første chance. Ja, det er det. Må også bare kippe med fladet og sige, det er fantastisk godt sparket ind af Salkvist. Mindre end 30 sekunder der tilbage. Tilskuerne er på vej hjem, og Lars Højer på arbejde for sidste gang i dag. Og så i sidste sekund scorer Henrik Larsen. Befriende, elegant og fortjent til 2-2. Sjældent har Viggo Jensen og Silkeborg været så glade for uafgjort. Og så måske en Silkeborg kontra Ulrik Petersen. Idi Alkak. En omkanten af strafbarfeltet. Og der er Alkak helt fri. Alkak og scorer det. Idi Alkak bringer Silkeborg foran 1-0. Bare sekunder efter at FCK har haft dobbeltchance, så et resolut kontra løb af Silkeborg og en glad mod Viggo Jensen her. Han viste ganske ikke de store følelser, men han er glad i det. Det er ikke tvivl om det. Ja, men det her kontraspil er virkelig høj klasse. Det er Silkeborg præsterer her. Traditionelt jævnbyrdige kampe mod hinanden, og opgøret i Horsens var ingen undtagelse. Silkeborg chokstartede. Henrik Tømmer Petersen har åbenbart øjne i nakken og finder Jesper Bæk, der bringer gæsterne foran efter bare 6 minutters spil. Se den glimrende frispilling der, og en lige så god scoring af Jesper Bæk, der fik lov til at starte på banen. Men så tog Silkeborg for sig af retterne. Allan Ræse ind over. En veloplagt Kjeld Bordinggaard udfører dette kunststykke. Og sådan en detalje er værd at vise en gang mere. Mangler lidt fysik der, men får alligevel spillet Peter Dein der, Morten Søndergaard, så står der 1-0. Det er en situation, vi har set så mange gange fra Peter Dein. Fremragende afslutningsteknik. En kamp, der ikke har budt på ret mange chancer. Her kan vi se Morten Søndergaard, de appellerer for, at han har hånd på bolden. I stedet for altså bolden herud til Peter Dein, og der er Steffen Rasmussen lidt langt ud af sit mål. Spræller lidt forgæves der med sin 180 cm Steffen Rasmussen. Og igen er det Lyngby-hovedet, der rammer bolden. Og så er det Frank Andersen, der rammer lige så perfekt som Jesper Svendingsen. 1-0 til gæsterne. Og der er noget, der tyder på, at Silkeborg har gjort noget ud af skudtræningen op til sæsonen. Skidt her af Rune Petersen, og så bliver det 3-1 til Silkeborg på et af sæsonens mest bizarre mål. Idi Alkak, som i øvrigt kommer slemt til skade, tror jeg, ved scoringen. Ligesom AGF troede man var på vej ind i kampen, så kommer der sådan en foræring. Og mens Idi Alkak ligger og ømmer, så kan han konstatere, at han i hvert fald har bragt sit hold foran med 3-1. Temmelig vanvittige scener på Aarhus Stadion. Oliver Sonne er afsted. Helenius lurer på midten. Det er det sidste opgør, vi kigger på her. Sonne. Wallis. Vi er over de 2 minutters tillæg. Her kommer indlægget imod Helenius! Det går Silkeborgs vej! Det er fuldstændig absurde scener. Dybt inde i tillægstiden. Det her 6 minutter senere, så havner bolden hos en spiller, der har været på banen hele tiden, nemlig Mohamed Akinci, og følger så godt med. Et fremragende spark af Mohamed Akinci, den 19-årige silkeborgenser, der kun var med fra anden gang fra start hos Silkeborg. Og altså første gang han overhovedet får scoret et mål for Silkeborg, og så kan han passende diskutere med Snedler om, hvis mål der egentlig er det bedste i dag. Mod slutningen af halvlegen fik Silkeborg igen overtaget. Midtjyderne bygger fornuftigt op under Jesper Thysens kommando. Morten Brun
Og det er en perle af et mål. Fortjent udligning bare 5 minutter før pausen. Allan Ræse kommer højest, og så viser Silkeborg-kaptajn Morten Brun, hvordan sådan en bold sparkes ind. Og nedfast bold. Den skal han ramme bedre selvfølgelig. Frederik Emil Andersen, jeg tror han bliver lidt overrasket over. Han får muligheden, og så er han altså ude igen den her gang. Nej. Rønne Schwarz, det er anden gang. Sparker første gang, ser keeperne ud, og han kan selvfølgelig ikke tage det med hænderne, før han er i feltet. Det er godt lavet. Ja. Det er skide godt lavet. Det er også lidt paradoksalt, at han kan få en friløber på en clearing. FC Københavns Morten Falk er skiftet ud i pausen med Michael Manneke. Søren Frederiksen er også kommet på banen. Søren Frederiksen på banen her fra starten af anden halvleg i stedet for Morten Brun. Og gik til et mål, og Silkeborgs målmand Henrik Ibsen kunne være glad for, at han ikke er på rekord. Han havde god tid til at nyde holdets nye erhvervelse. Den 22-årige Rajko Lekic øge føringen først i 3-0. Hernandez, og så er der en Ræse igen. Glimrende forbi Detlevsen. Hemmingsen kan ikke nå ham. Og her kommer Hernandez på midten. Og værsgo. 2-0 til Silkeborg. Helt fortjent. Ophavsmand igen, Allan Ræse. Opspil styret helt fra Kjeld Bordinggaard, som Allan Ræse her. Og på midten, Fernandes. ...6.034 tilskuere. Der var virkelig noget at glæde sig over. Elenius, fin bold i dybden til Robert Skov. 1-0 til Silkeborg. Redningen er pludselig inden for rækkevidde for det trængte Silkeborg-mandskab. En af klubbens egne, Robert Skov. Det er jo fremragende lavet af Helenius, der er ikke offside. At få Petersen spiller ham onside. Og så trækker han ned i det korte hjørne her. Men der er så meget fart på, Nikolaj Larsen kan ikke nå det, men godt spillet af Helenius lige præcis på det rigtige tidspunkt. Blåbjerg kommer ikke tæt nok på Helenius. Men han vælger altså at sparke her fra 15 meter. Det er godt sparket. Det efterfølgende frispark til Henrik Dahl sig af, og det er en rigtig god idé at lade svenskerne om det. Sensationelt 3-1 til Silkeborg. Henrik Dahl kan fejre sit første mål i Silkeborg-trøjen, men Jørgen Nielsen prøver engang lige at se med her. Det der, det er simpelthen ikke godt nok. Igen Silkeborg i angreb. Igen Thomas Røll har spillet en god første halvleg. Morten Brun ind over, hvem er i luften. Det er Henrik Petersen. Er der hjælp at hente? Og det er Djokovic, der sparker den ind over og ser sig her. Fikst lavet med hælen 2-2. Mangler 4 minutter af en underholdende første halvleg. Men de får jo et frispark ud af det, og det første, og det var åbenbart en aprilsnar. Ingen forstod helt, hvad der skete lige der. Christoffer Poulsen og Peter Degn løber fejl af hinanden. Råber aprilsnar, og efter det, ja, så gør Peter Degn sådan der. Og så står der 1-0 til Silkeborg. Det er simpelthen fantastisk sat ind. Måske sover Stefan Andersen en smule ind i målet. Men man må give Peter Degn, at den har han nok øvet et par gange. Jens kommer godt op, det er Alcacer. Lægges igen, og så ind over ham. Og så scorer sit første satslæggermål for Silkeborg. Rajko Lekic. Prøv at se her, der lægger han den over. Fortsætter løbet ned bag ham. Forsvaret fanger Rui Tobiasen, fanger Kielstedt og sparker den flot ind. 1-1. Jo. Godt træk ind forbi Kielstedt i stedet for at forsøge et lop. Ronny Schwarz banker den ind. Og håbet viser sig igen i horisonten. Og tæsker bare den her ind, som han har gjort det så mange gange før. Men det er lige... Silkeborg mister dog aldrig grebet om kampen. Jakob Laursen spacerer igennem det, der engang hed OB's forsvar. Han hammer bolden i mål. 4-2 til Silkeborg. Laursens herlige højrebindshug kan være millioner værd.
Flere franske og hollandske klubber kigger på landsholdsspiller Jakob Laursen. Klar med hjørnesparket her med sit venstre ben, får lagt den ind her. Her så er det tæt på, så har vi første Silkeborg-scoring på hjemmebane i denne her sæson. Knytnæve fra Kjeld Bordinggaard. Kielerik var på plads derinde. Henrik Tømmer Petersen snyder sig til et straffespark i en duel med Tommy Nielsen, der oven i købet ser rødt for forseelsen. Men det er helt tydeligt på denne gengivelse, at Tømmeren filmer. Udvisningen er gal, men der bliver altså dømt straffe. Og Peter Kjær får lov. Han har engang scoret på hovedstød for Silkeborg i Viborg. Nu har han også scoret på straffespark. 4-1. Alligevel kommer Viborg-forsvaret igen ud af balance. Her er vi 3. minuts overtid. Legebørnene Sveinsson og Flinta på spil. Og det er Flinta, der sørger for overraskelsen med dette flotte sejrsmål. Og så kan sejrsjublen for alvor bryde løs. Sveinsson til Flinta. Og 3-2. Da Albo kom ud med, så tipper han bare over, og så var der kast. Thomas Røll. Og der er ny målchance. Thomas Røll til 2-0. Fremragende lavet af Thomas Røll, og Silkeborg tager endnu et stort skridt på vej mod deres første pokalfinale. Fremragende tidspunkt at få et mål på. Se, han gør det altså rigtig godt her, Thomas Røll. Igennem FC Midtjyllands forsvar og udplacerer fuldstændig Peter Skov Jensen mellem benene på Martin Nielsen. Men han har godt nok været farlig. Det er så godt spillet. Rodic! Ud af ingenting. En perle af en udligning for Silkeborg. Og er der nogen, der har løftet Silkeborgs spil, deres udtryk og deres målfarlighed, så er det Vladimir Rodic. Bum. Ydersiden. Sommer, der satte punktum for denne forjuleaften for Silkeborg. Allan Reese finder ham igen, og elegant til 5-0. Allan Reese, som har lavet 26 mål på Danmarksserieholdet, og nu ser ud til endelig at slå til på Superliga-holdet. Og frisparket en sag for 25-årige Henrik Snedler. Højre bakken hos Silkeborg, det er langt udefra, men hallo for en træffer, og hallo for en åbning på forårssæsonen for Silkeborg IF. Og Jan Hoffmann passeret efter få minutter spil. I kampen bliver det bare ikke skarpt nok. Se så her, hvordan fodbold skal spilles. Frispark Brøndby. Det burde give mulighed til Brøndby, i stedet for Silkeborg, der vender spillet. Og med 7 berøringer i træk. Omtanke finder hinanden. Bevægelse flytter sig væk fra modstanderne, som Troels Bæk ville inden kampen. Martin Svensson oversprinter Mike Jensen og gør det til 2-0. Der er spillet 83 minutter, og sådan skal fodbold spilles. Svenssons sæsonmål nummer 2. Og der er igen lidt tilfældigheder, så der er Jette Alkak fra den inden via stolpen. Silkeborg sporadiske angreb, men altså de slår til. Eller især Jette Alkak gør det. Prøv at se det her. Tungt spil derinde, tilfældigheder. Asgaard får den videre til Alkak, og så via stolpen går den i nettet. Meget kollektivt. Og i store dele meget flot fodbold. Som sagt har Brøndby også været meget på bolden, men uden at kunne skabe sig chancer. Men nu kommer de i den anden ende Silkeborg. Kjeld Bordinggaard. Og Henrik Petersen får bakning til slutfacit, og det bliver det 2-0. Et hold, Brøndby-hold, totalt i opløsning, spredt ud over stort set hele Silkeborg stadion. Og plads blev der til indhopper Henrik Pedersen. Han kom ind og afløste. Ja, både Allan Reese og Heine Fernandes er ude. Og en Henrik Pedersen, en af dem, 2-0 til Silkeborg. Slutfacit for Silkeborg. Der var comeback til bakken Christian Dus, som her er med til at sætte Silkeborg-angreb i gang efter blot 11 minutter spil. Det er Thomas Poulsen, der rykker flot, mens Thomas Røll overlapper perfekt, som hentet ud af fodboldens ABC. AGF-forsvaret tøver med at gå til Silkeborg-spillerne. De bliver ved med at bakke, og så den perfekte centring til Per Ottosen. 1-0 til Silkeborg. Fortræffeligt mål af Per Ottosen, og en behagelig føring til Silkeborg, mens det var et mål, der rystede AGF'erne.
Vi er 11 minutter efter pausen. Slot fri af først en mand, og så 2 mand. Og et flot mål af Lars Brøgger. Han har ikke scoret siden den 1. juni i fjor. Dengang var han IKAS-spiller. Men flot scoring her af Lars Brøgger. Ørnskov. Godt sparket! Ørnskov! Det er et kanonmål af Martin Ørnskov! Prøv at se Flinter her. Får altså lov til at stå mellem for lang tid. Ørnskov når at rykke positionen lige, dæmpe den lidt til sig selv. Og så en strak vrist. Ja, Steffen Rasmussen, der er ikke meget at gøre. For de her kontramuligheder nu, for nu tror jeg, at Brøndby kaster alt frem i dommerens tillægstid for at få den sejr, de ved. Er i hvert fald nødvendigt. Henrik Dahl gør også gennembrud. Og Henrik Dahl scorer! Henrik Dahl scorer! I sin måske sidste kamp for Silkeborg i de aller sidste minutter for den klub, inden han smutter tilbage til Sverige, Henrik Dahl. Andet sæsonmål for ham. Det er svenskernes dag i dag. Det må jeg så sandelig nok sige. Hvor er det godt gået, det der. Prøv her. Det er så frækt. Ja, det er det. Og så ligger han altså. En klub. Men mindre end 2 minutter efter udligningen blev det hvide brøl forvandlet til et forskrækket gisp. Det sørger Michael Hansen for med et langskud, som ikke engang Bo Harder kan gøre bedre. Sådan 2-1 til Silkeborg. 2 mål af Michael Hansen i en ny og slank målscoreudgave. Slut for festen. Det kunne have været meget værre. Og på Brian Pedersens efterfølgende hjørnespark tager han på ny hånd om situationen. Men Silkeborg får endnu en chance. Og denne gang er hverken Kielstedt eller FCK-forsvaret opmærksomme. 1-1 målscorer Brian Pedersen direkte på hjørne. En ægte Silkeborg-specialitet. Og lad os for en god ordens skyld også lige nævne, at FCK's Magnus Kielstedt faktisk kun var 6 minutter fra at slå rekorden som den målmand, der har holdt målet rent i længst tid i SAS-ligaen. Nyt eksempel på Silkeborg-dominans. Langt indkast, clears i første omgang. Den falder til Dennis Flinta, som føler den tilbage i feltet. Og hvad sker der? Der, Bayram Fetai med den smukkeste af scoringer. Han lader bolden hoppe en enkelt gang på brystet og sender den højt i nettet bag Alfsborg. En klassescoring af Bayram Fetai. Robbie Russell sat af, og Alfsborg chanceløs i Viborgs mål. Jeg får et indlæg ud fra højre fra Flinta. Jeg tager den ned med brystkassen, og så sparker jeg bare første gang med højreben. 23 minutter er spillet. Bolden til nyerhvervelsen Henrik Risum. Frisk, vild og uimponeret. 1-0 til Silkeborg. Risum, der spiller sin kamp nummer 2 for Silkeborg, scorer sit andet mål. En flyvende start i en ny klub. Nu signalerer mere samme skuffe videre, gutter. Men de skal selvfølgelig passe på, at Silkeborg ikke laver mål nummer 3, så er kampen nok lukket. Tømmer kan gøre det her måske. Og der gør han det. Henrik Tømmer Petersen med sit andet mål. Og man ikke Silkeborg er i deres første pokalfinale. 11 minutter spillet i anden halvleg og foran 3-0. Og han har tid til det for masser af plads derinde, Tømmer. Og lægger den over til venstrebenet og op i krydset, hvor Peter Skov Jensen ikke kan nå den. Det er fremragende, og igen på forarbejde fra Brian Petersen i venstre siden. Ganske ofte sådan, at til sidst her kommer der et par frustrationsfrispark, og det synes jeg også godt, at man kan kalde det her. Alexander Lehn. Det er godt lavet. Oj, Alexander Lehn! Ej, var det godt lavet! Her prøv at se den der. Ej, var det godt lavet. Det er fantastisk lavet. Fremragende. Jeg synes ikke burde kunne lade sig gøre. Lidt tælt nu. Minuttet senere viser Kjeld Bordinggaard landsholdstakter. Sololøb over en halv bane. Og 5-0 til Silkeborg. Kjeld Bordinggaard er Fynbo. Silkeborg købte ham for OB i sommer og har haft en forrygende sæson i Jylland. Og se her, hvordan han rykker fra 9'ernes forsvar. En elegant lop. Og 5-0. Men festen var ikke forbi endnu. Thomas Poulsen, og så kommer skuddet ind over Hoffmann, men han når Jaguar, der rører den bare ikke nok. Og det er beviset på, at Thomas Poulsen skyder med det ben, der er nærmest.
helt forbi Albrechtsen. Og så kommer afslutningen, så han kun lige akkurat får fingerspillerne på. Hoffmann og 2-1 til Silkeborg. Og Holly. Dejlig venstre. Skottereden og Holly smadrer den op i krogen. En nærmest magisk føring for Silkeborg, der stadig har til gode at vinde kamp i den her sæson. Og er det smukt. Og man kan nærmest læse hans tanker hele vejen op. Der er ikke nogen i feltet. Og så fanden tage det. Fy faren, der banker den bare. Velspillet også. Allan Ræse. Skal Silkeborg overliste Brøndby her til sidst. Michael Hansen, og der forsøger der at score. Utroligt. Silkeborg scorer. Nummer 10, Michael Hansen, tager chancen om i sanden, om de ikke udligner. I kampens sidste sekunder lidt misvisende måske. Brøndby har siddet på store dele af den anden halvleg. Slap taget. Så er vi godt 25 minutter ind i kampen. Frispark til Silkeborg. Et godt indlæg, et fyldt felt, mange ombud. Og så et halvt saksespark fra Bo Nielsen. 2-0 til hjemmehold, ganske fortjent. Jyderne viste også straks fra starten vilje til angreb, og her er der spillet 10 minutter af kampen. Heine Fernandes frider sig løs inde på midten, og med et velplaceret spark bringer han Silkeborg et skridt nærmere Superligaen. 1-0 til Silkeborg. Og i hvert fald med den offensiv i øjeblikket, der er der altså bagt en lille kontrakage for Silkeborg, hvis de kan udnytte den. For eksempel her, Thomas Poulsen. Og her, Tømmeren. Og der kommer skuddet fra Tømmeren, og det er typisk. Godt mål. Egentlig burde han ikke få lov til at score på den der. Der er 4 AB'er omkring ham. Han sparker den imellem benene og i det korteste hjørne. Imellem benene på AB-spilleren. Det er femte kamp i træk, Tømmeren scorer i. Det er hans 7. mål i de 5 kampe. Der er bolden faktisk sat i spil på det efterfølgende hjørnespark. Det er en indstuderet detalje, ingen tvivl om det. Herfølge tror, Silkeborg sender en anden spiller ud for at sparke hjørnesparket, men på det her tidspunkt er spillet rent faktisk sat i gang. Peter Degn ved det, tager et hurtigt træk, Herfølge tager sig en blunder, og hvad gør man så? Ja, man sparker naturligvis bolden i kassen. Det er ganske enkelt. Genialt. Lige nu. Det ser det værst ud for Silkeborg. De kan rette op på det her. Ockels trækker ind i banen, tager afslutning med højre! Hvor er det et flot mål! Jeppe Ockels, så fik chancen fra start i dag. Allerførst godt holdt ved at skidt Latze. Får prikket ud til Ockels. Tager træk ind til højre ben, og så Silje bare kan power den sidder helt over hjørnet. Fremragende mål. Hvilket tidspunkt at gøre det på for sådan 18-årig unge dreng. Bare smid den op i hjørnet. Front har fået 2 oppe. Der har været igen Møller. Og så er resten af FCK-holdet også rykket længere frem på banen. Så er det Allan Ræse i modløb. Spil nu Fernandes. Nej, han gør det selv, Allan Ræse. Og scorer til 2-1 her, hvor der er spillet knap 25 minutter. Der er dårligt gået 1 minut siden udligningen. Får bolden der, Ræse. Angribes af Diego Tur. Taklingen for sent. Han har Heine Fernandes med hende, men lader den bare trille forbi Palle Petersen. Og 2-1 til Silkeborg. Den her situation har Silkeborg været i utrolig mange gange, hvor de så alligevel kørt hjem med 1-0. Fordi de står godt nede bag til at gennemrutineret hold. Så hold der er god til kontrafodbold. Man kan ikke udelukke, at de kan få et mål mere. Henrik Tømmer Petersen, måske manden, der kan score det. Det er lige præcis her. 2-0 til Silkeborg. 25 minutter er der gået. De har scoret 4 mål i den her sæson, og samtlige mål er scoret af Henrik Tømmer Petersen. Og han har virkelig levet op til sit ry som en skarp herre. En landsholdsskarp herre måske. Det er et flot overblik også. Det er ikke særlig fortjent, må man nok konstatere, men det er godt sparket ind, det der. Det er flot sparket ind. God udnyttelse, de har.
Lynge. Carstensen. Elenius tigger om at få bolden igen derinde. Engel på ny. Engel! Lukas Engel! Der er sikkert mange, der er kommet for at se Silkeborgs frontskrive. Og vi fik sagt, Lukas Engel, det er flot, han kommer bare lige ind for dag 1 og udfylder en rolle. Men han tager ingen overskrifter. Det tror jeg da nok, han gør. Fra starten af halvlejen har Preben Elkjær også sendt Runa Suika og Thomas Røll på banen. Nu skulle der angribes. Christian Dus på venstre fløj. Heine Fernandes et kraftfuldt hovedstød. Brian Flis halvklar. Og der er Runa Suika et saksespark 2-2. 7 minutter er der spillet af anden halvleg. Der går lige et par sekunder før Suikas opdager, at han har scoret. Nikolaj Akker kommer fint ud af det. Saksespark for Sønderlig, fremragende sat ind. Skretlatse scorer det ene fremragende mål efter det andet, og nu ruller mållavinen for Silkeborg. Nå, ikke nok med, at han rammer bolden, men der er også fin fart i, og den er præcis. Wow, en kasse. Det stikker fuldstændig af i den her oprykkerduel. Ja, det gør det. Det stikker af for Skretlatse. Og så kan Silkeborg altså udligne fra 30 meter. Og han sender Silkeborg tilbage. Han prøver. Ja, det kan han! Det er et klassemål! Bayern Petay, og så er de altså fuldstændig vendt kampen. Og i stedet for 3-1, så bliver der altså 2-2 på den her. Og den der, den skal du have, keeper. Efter 11 minutter af første halvleg lever Silkeborg op til forventningerne. Peter Dein scorer til 1-0. Så udspark Gert Christoffersen. Bolden frem til Morten Brun. Og så går det afsted Ole Skov. Og hvem er en foran? Det er Hans Erfurt, elegant udenom Dennis Nielsen. Og 1-0 til Silkeborg. Der var der spillet 18 minutter. Vi får den elegante detalje igen. Første smukke opspil. Og så Erfurt. Højre fod. Venstre fod. Og 1-0. Bliver noget nærkamp nede ved gulvet. Her har rykker selvfølgelig fat i Madsson. Dyb aflevering, og den er dimmerne, den der. David Skretlatse vælger at lomme den der ind over Rønno. Og 1-0 til Silkeborg. Stik imod spil, og i virkeligheden også imod straffet. Det, som man også har snakket om, hvad man kan gøre op i bagrum bagved de lidt tungere midterforsvar. Her får han lov at løbe. Der er ikke offside i situationen. Og så den her kølige afslutning over Rønno, som selvfølgelig gør, hvad han kan. Spørgsmålet er, om Rønno måske skulle have spillet lidt mere med. Så fik vi kampens Ja, forsvarsspillet står så højt, som vel også for langt, at målmanden står lidt længere ude. Ja, jeg tænker, at hans udgangsposition fra starten af for Rønno skulle have været... Kun 3 mand nede bag i. Mikkel Lindorf har kun været på banen i 3 minutter, da han får noget at løbe på fra Brian Petersen. Han kom faktisk ind og gjorde noget af en forskel, Mikkel Lindorf. Han udfordrede nemlig OB's forsvar, tager Ulrik Petersen med her. Og så er Brian Petersen fint søgt med frem igen. Og hvilket drømmehug. Lige så flot mål som OB's til 1-0. Og Silkeborg tilbage i kampen på et lucky punch. Flot mål af Brian Petersen. Målet vækkede endelig Silkeborg. Benene. Det er egentlig meget godt gået imellem af Krone. Tilbage mod Ronny Schwartz! Og hvem andre end Ronny Schwartz skal man gå til, når nøden er størst. Så den sparker han altså bare ind med den her højre på. Jeff Mensah giver op på den her, Kennedy Vig Petersen. Ja, det er for lidt, han bliver sat. Mensah har jo ellers været nede og vikariere som venstre bak, så det kunne vi ikke se her. Publikum kalder på angreb. Ved du hvad, det bliver Morten Bæk. Morten Bæk! Silkeborg stjæler sejren i tillægstiden! Morten Bæk, topscoreren med 2 kasser, den store helt. Men den her for Gammelby, altså jeg ved ikke, om man bagefter vil sige, at det var en aflevering mod Morten Bæk, men den bliver helt perfekt. Det man så kan sige, hvorfor er der ikke en af de 2 midtstopper, der er så store og stærke? Silkeborg skal både have gang i målscoringen og satse på hjælp fra OB. Det er de hårde arbejdsbetingelser her, hvor anden halvleg er 10 minutter gammel. De 2 ønsker går i opfyldelse inden for samme minut.
Først scorer Heine Fernandes til 1-0 for Silkeborg. Resolut tør afslutning med venstrebenet. Og næsten samtidig sker der noget i Odense. Meget, meget færre af de her højintense løb nu. Det er der ingen tvivl om. Ja, Gammelby. Efter en fin erobring. Ja, Silkeborg! Lad os lige nyde den igen her, Jens Martin Gammelby. Flat indlæg bliver blokeret i første omgang. Og så bliver den altså drejet ind af Jeppe Gertsen. Og jeg bliver nødt til at understrege, at den mand her, han kan altså de her ting i forlænget spilletid. Det var også ham, der sikrede Silkeborg deres liv i pokalturneringen, da han scorede et sent mål ude mod HIK i den kamp, som så senere hen skulle spilles om. Med udskiftninger i pausen. Den ene tunge selvfølgelig, Jakob Rasmussen ind i stedet for en skade til Ivkovic. Så viste det jo altså også, at Nikolaj Wahl havde en skade, som tvang Silkeborg til at tage Lyne i. Det er sandelig bonus. Nu er der masser af plads til Lyne i højre siden. Han kan have den af tømmeren. Hvis ikke han kan klare det selv. Det kan han. Han udnytter det der, at AB'erne skal tro, at han vil slippe den på tværs til Kern Lyne. Og så går han selv og sætter både Albrechtsen og Hoffmann af. Og så det der. Det er altså ikke nemt. Men det ser nemt ud, når han gør. Stefan Petersen afslutter igen med venstre benet! Nej, fantastisk bakke. Helt fantastisk afslutning af Stefan Petersen. Hvilken måde forhåbentlig at slutte sit ophold i Silkeborg af på. Men 1-1 efter første halvleg. Så er vi i anden halvleg, og følg Gregor Vicek her med bolden. Perfekt aflevering, og der dukker Kenny Sommer op, banens mindste spiller. Han gør det til 2-1 for Silkeborg. Det er jo svært at sige. Det kommer også an på, hvad der sker i Lyngby, men altså, vi går der efter at vinde. Det er Tømmeren. Og han får næsten forbi. Hvis ikke det er Vestergaard, der laver selvmål, men det er i hvert fald presset af Tømmeren. Ja, til målmanden. Jeg tror, vi kan se her. Han skal bare angribe. Du kan se Vestergaard, han kan sagtens gå ind og sparke til bolden. Han kunne angribe bolden. Det var en eklatant fejl fra Vestergaard. Lad os se, om det er et selvmål eller hvad. Nej, det er Tømmeren, der læster den forbi Jesper Christiansen. Tømmerens første mål efter tilbagekomsten til Silkeborg i kamp nummer 150. Maholi. Helt friske ben har han. Der ligger der mulighed inde på midten. Der bliver det til! Er det Anders Halskjær? Ja, det er der så. Hele turen frem fra egen zone. 4-3 til Silkeborg. Ja, prøv at se her. Halskjær, der driver den med frem. Og så i stedet for at stoppe der, så fortsætter han simpelthen sit løb. Maholi har set ham. Ja. Og den der aflevering, den kandiderer til den flotteste i Superligaen i den her sæson. Prøv lige at se der. Maholi, som lige er blevet skiftet ind. Og så er der ikke rigtig opmærksom på, at Halskjær kommer ind. Hvad nu, AGF? Silkeborg kom ud med en masse energi og power til anden halvleg, og udligningen faldt så efter 57 minutter. Daniel A. Pedersen brager bolden i nettet. Det her var den unge Silkeborg-spillers første Superliga-mål, og det bliver svært at lave dem flottere fremover. En jammerlig aflevering fra Olofur Christiansson lige til Lars Brøgger, og han har let spil. Og det har også Peter Lassen her. Han har set, at Lars Windfeldt står alt for langt ude af sit mål. Et godt målinstinkt har Peter Lassen. En fremragende detalje. Og hat-tricket, et vaskeægte, er fuldbyrdet. Og man må sige, at Peter Lassen redder eftermiddagen i Silkeborg, men til gengæld en rigtig skidt dag for Lars Windfeldt, der er skyld i mindst 2 af målene. Peter Lassen, ja, han fik lige tid til en lille hilsen op til Tømrer. Jeg scorede 3 mål, det er det 3. mål, jeg scorede. Der måtte jeg bare ud og finde ham derude. Ikke? Jeg var lige ud til trænerne, så skulle jeg lige finde Tømmeren op i logen deroppe. Og han var den, altså det er jo igen, det er ikke... Jeg kunne bare kigge op i hans øjne, det var virkelig klædet, ikke? Gammelby. Glimrende aflevering.
Det er godt spillet i dybden der til Nielsen med en stor chance. Nielsen! 1-0 til Silkeborg. Det bliver altså en svensker. Der bliver den første målscorer her på Jysk Park. Gustav Nielsen, vi ikke rigtig ved, var her, ser du. Det er Gammelby, det er Robert Skov. Og så er Nielsen med en klinisk tør afslutning. Vi har altså ikke set ham i nogen afslutninger nu rigtigt. Her bliver der spillet dybt. Han er en spiller, der gerne går dybt, selvom han er stor. Direkte på ydersiden af stopperne, og fantastisk score med suverænt spillet opspil. Man er foran 3-0. Så er det Frank Hansen oppe på højre kanten. Og se så her, Christian Holst med hælen til 4-0. Og han var vel efterhånden ved at løbe tør for jubelscener. Færingen. Laursen fra 30 meter. Direkte op i hjørnet. Måske årets mål på Silkeborg Stadion. 3-1 til hjemmeholdet. Vejle er nede igen. Og træner Preben Elkjær er tilfreds. Og så en kæmpe fejl der, og så Kim Olsen, så kan han lave sit andet mål, og det gør han. Det er en kæmpe fejl af Morten Bertholdt, og altså 3-2 nu til Silkeborg, og Kim Olsen provokerende ned lige at lytte til FCK-fansene, og så samtidig kæmpe jubel af det lille kontingent Silkeborg-fans. Søse venstre bagelægning, og ja, nu fik jeg sagt, at nogle angriber altid heldige, men de er altså også dygtige til at opsnuse netop de episoder og tro på det, og den er så en af de nemmere, han har scoret på. Ja, Kim O, det er stille og roligt, får den over til højre benet og trille den ind. 3-1 ved pausen plejer normalt at betyde tilbagetrækning af det tunge artilleri, men ikke for Silkeborg. Nyd her Thomas Poulsens dribletur. Og det der, det kan godt gå hen og blive over et mål i Faxe Kondi Ligaen. En fremragende dribletur af Thomas Poulsen og et vel placeret skud. Sådan skal det skæres. Det er måske der han. Og hvad skud? Midt-sant, når man ikke er der. Søren Frederiksen spillede 42 minutter, og så slår han til Superligaens topscorer. Vi ser det igen. Søren Frederiksen, ingen betænkning, bam. Mål nummer 17. Og Silkeborg på mesterskabskurs. Hvad kan Brøndby gøre her de sidste 3 minutter? Og det gør det lige ind til kampens overtid. Christoffer Poulsens indlæg kommer ind til Martin Svensson, der saksesparker kuglen i kassen via Horsens Mads Asen. Fantastisk mål af Svensson, der sikrer Silkeborg det ene point, og så er Marvin Poirier for en stund glemt. Og det offensive var super hos Silkeborg. Det var der mange eksempler på. Unge, lovende Christian Dus frem til Kjeld Bordinggaard. Og ingen betænkningstid, et drømmemål, og så står der 3-1 til Silkeborg. Nu var der slet ingen problemer med nordvestjyderne. Mange flotte mål er blevet scoret i Silkeborg i den senere tid, men det må høre til de flotte. Thyssen. Og der kommer Henrik Petersen ind på midten. Jakob Mikkelsen, den er markeret over straf. Se, hvor meget det blæser, og det er ikke sjovt for Jakob, det her. Det er selvfølgelig et drop. Altså, der er ikke så meget at sige til det. Det plejer han at være mand nok til at indrømme. Så fortsat. Der blæste noget af det nye tag ned på banen. Det er frygtelig farligt, det der. Her kommer det lige ind i billedet her til venstre. Så hvis der havde været en spiller der, så kunne han være blevet dræbt, altså. Mulighed her. Der kommer Brian Petersen, skruer den over i hjørnet. En perlemål af Brian Petersen og udligning til 1-1. Mange skader, og så laver han sådan et mål i en pokalfinale. Det stiger og stiger, og så begynder den at dykke. Og det gør den tids nok. Udligning til 1-1. Brian Petersen. Han siger selv, at det er hans livs store oplevelse at komme ind og spille denne pokalfinale. De synger, de skriger, og de altså ikke lige sidder og bider negle. Og midtvejs i anden halvleg eksploderer Silkeborgs publikum i et nyt, stort forløsende begejstringsbrøl.
Søren Frederiksen finder Heine Fernandes, og han er fuldstændig upåvirket af situationens alvor. 2-0 til Silkeborg. Altså 2-0 til Silkeborg og 2 pletskud af Heine Fernandes, der dermed slutter på 12 pletskud i denne sæson.